der noget, man virkelig savner at se ens knæk løbe. Ja. Og gemmer han så lige. Det er de om 14 dage, ikke også? Fødselsdag. Jo. Åh, nej! Ja, det er skrækket, du mig! Ja. Og så lukker mor øjnene. Nej, mor har lukket øjnene. Skal vi tælle? Ja. Mange skal vi tælle til? Det er seks. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hvor var august den her? Ja. Der var du jo! Ej! Og var det dejligt at blive fundet, August. Synes du også, det var dejligt at blive fundet? Ja. Og August, vi skal den her vej, skal. Vi holder herhenne, ikke også? Vi skal holde i vand. Ja. Mor synes også, det er rigtig dejligt at finde dig. Ikke? Jeg sagde bøh. Ja, du sagde bøh. Mange gange. Mange gange, ja. Tre gange. Mor. Tre gange, ja. Det var, at man bliver for række én gang. Ja. Det er bøh ham her. Ja. Jeg var ikke to gange bøh. Nej. Mor. Nej, okay. Jeg laver ballade. Du laver ballade. Nogle ballade med ham. Bang! Nej, hej. Hvad sidder de der bukser ikke ordentligt, eller hvad du roder med? Jeg sidder også i bukserne. Okay. Bandit. Ja, bandit der. Vi kører den. Ja, gør vi. Det er rigtigt. Jo, det er rigtigt. Mor kunne bare huske, den var hvid, men altså, du har sikkert styr på det.